Velkommen til Dinnerdags på Nørrebro Bryghus. Et bryggeri, mikrobryggeri og restaurant på samme adresse. Vi har ligget her siden 2003. Vi producerer hovedsageligt øl herinde til vores egen restaurant, ca. 80.000 liter om året. Vores koncept for huset er at blande restaurant og bryggeri, forstået på den måde, at vi bruger og udnytter råvarerne i ølproduktionen, også i maden. Vi har en del ingredienser af øl i maden. Eksempelvis steger vi løgene i porter. Vores ølproduktion er unik. Vi har ca. 40 bryg om året. Hvert bryg er anderledes. Vi er hovedsageligt inspireret af nordamerikanske humler, og vores øl er generelt tørhumlet.